julebud til dem, der bygge, er I.C. Hostrup. Julebud til dem, der bygge her i mørket og dødens skygge. Det er det lys, som aldrig slugt, jager det stigende mulm på flugt. Åbner udsigten fra det lave, trøster mildelig mellem grave. Julebudet i vinterens vonde, det er Gud Faders varme ånde. Menneskefaldet til frelse vendt, menneskets adel på ny erkendt. Hjertets ret til at kæmpe og vinde, evig slået fast, trods hver en fjende. Julebud under storm og torden melder og giver fred på jorden. Fred til at stride vores strid med mod. Fred til at vente på enden god. Højt under medbør og dybt i sorgen. Fred for både i går og i morgen julebud til dem, der græde. Det er vælget til evig glæde. Glæd dig, da kun du menneskesjæl, Stænger en ormene nu din hæl. Favn kun trøst i, hvad Gud har givet. Løft dit hoved, og tak for livet.